Den her video vil jeg vise, hvordan man kan beregne det dimensionerede transmissionstab igennem taget. Og det afhænger meget af, hvordan taget er bygget op. Ifølge DS418's opmålingsregler, og det vil sige, at hvis vi har et loftrum, så regner vi arealet fra udvendig side af væg til udvendig side af væg. Men har vi loft til kip, så regner vi også udvendigt, men vi regner det skrå areal med. Det vil sige, at arealet bliver større. Det skrå areal er direkte i forhold til det her. Det eneste forskel der er, at vi kan dividere med taghældning, altså kosinus til taghældning, så får jeg det skrå areal. Når vi er i Revit, så vil den ofte tage hele arealet med. Det vil sige, at vi tager faktisk den del af udhænget med os. Og hvis man har et større udhæng, jamen så vil jeg selvfølgelig få regnet et lidt større areal med. Og man vil bruge meget krudt på den ekstra beregning, der bliver regnet på her, altså det bliver jo en lille smule for meget. Synes jeg ikke. Det vil jeg ikke gøre her i hvert fald, fordi der er ikke særlig meget tagudhæng. Det giver godt nok et lidt for stort areal. Men så er der lidt ekstra på her, når det er dimensionerende transmissionsareal. Jeg vil også vise, hvordan vi faktisk kan bruge det en lille smule mere nøjagtigt, så vi kan jo sammenligne resultatet, når jeg når dertil, hvor jeg simpelthen prøver så at tage et arealplan, lave et arealplan, der passer, og så bruge den her regel med, at man kan dividere med kosinus til taghældning, eller bruge det udvendige areal direkte til opmåling, og så se, hvad forskellen er, hvis vi har et loftrum, opvarmet loftrum, og hvis vi har en taghældning, loft til kip. Så der er altså tre videoer, som fortæller lidt om, hvordan vi beregner transmissionsareal. Den første video her, der vil jeg kigge på arealet af taget. Vi har to tagflader, det er den måde, det er bygget op på. Den ene tagflade her kan vi se arealet 84 kvadratmeter og på 157 kvadratmeter. Jeg går op i min schedule, højreklikker og vælger mig ny schedule og går ned og vælger roof. Siger OK. Går ind og siger, at jeg vil godt have family and type, skal jeg selvfølgelig med. Sådan der. Og så vil jeg gerne have mit areal. Ej der. Så vil jeg gerne have min u-værdi. Den har jeg her. Så vil jeg gerne have min temperatur, interior og exterior. Hvor interior skal være før exterior. Og så vil jeg regne. Nej, jeg vil regne arealet gange u-værdien gange forskellen i temperaturen ud, så jeg laver lige en kalkuleret parameter. Delta temp. Jeg har snart prøvet den nogle gange. Træk den ene fra den anden. OK. Så skal jeg gange alle de her sammen, så en kalkuleret parameter, dim trans. Det dimensionerende transmissionstab, går ned og vælger power, og går ind og tager areal, ganger med u-værdien, ganger med delta temp, går ind og formaterer dim trans, gerne have det i kilowatt med to decimaler, mit areal. Vil jeg gerne have kalkuleret totaler på. Min u-værdi vil jeg gerne have i med to decimaler. Og min temperatur vil jeg gerne have i Kelvin. Ikke at det ændrer noget synderligt på det. Så har jeg arealerne. U-værdien det er 0.1. Og der er den samme type tag, og det er på en typeværdi, så vil den bare skulle tastes en gang, 20 grader. Det samme er det her, og minus 12. Så mangler jeg totalerne, så herind, field format, dim trans, calculate totals, lige sørge for sorting, grouping, grand totals, OK. Så får jeg både total areal, og får 0,77 kW.